Du har fået en p-bøde, Frank, her. Hvad har jeg? En p-bøde. Jamen, jeg troede egentlig, du stillede p-skiven. Nej, altså, jeg stiller ikke p-skiven i din bil, vel? Jeg stiller p-skiven i min bil. Jamen, reglen er da, at når man sidder på passagersædet, så står man for p-skiven. Hej. Oh. Nej, ham der ejer bilen stiller p-skiven. Sådan er det. Ja, det er altså en ny regel. Jeg ved da ikke, hvad du vil, og hvornår du vil køre, og hvad tid vi er her. Nu må du sgu lige slappe af. Altså, køren kører bilen, manden herovre styrer p-skiven, dem på bagsædet, de laver ingenting. Fint, så sætter mig her. Ja. Nu kører vi. Altså, det er altså regel nummer et, at den på passagersædet klarer p-skiven. Jamen, nu sidder jeg jo bag, ikke også, folk? Den på bagsædet må så til gengæld ikke sige noget.